25 minutter over 5 den 21. maj. Jeg sidder dernede i 3 kvarterer, og jeg må indrømme, jeg har ikke set noget som helst. Jeg var sådan lige før solopgangen. Jeg ryster lige lidt nu. Jeg sad faktisk og småsov, skal jeg indrømme. Lige pludselig, så ser jeg et land, der bevæger sig ud af øjenkrogen, og kan se et dyr stå ca. 100 meter ned ad vejen. Og da jeg tager og kigger den, så kan jeg se, det er en buk. Den her, det er ikke en af dem, jeg har set før, men den kom gående støt og roligt op mod mig. Og da den stiller sig ved siden til dernede, så trykker jeg, den ligger lige så fint nu her. Nu er der gået 5 minutter, og den ligger helt stille, så jeg kan tydeligt se den herfra, så nu tror jeg roligt, vi kan gå ned og kigge nærmere på den. Men jeg er lidt spændt på, hvad det er for en buk, den der. Det her er så ikke den buk, jeg havde haft kig på. Det hele det gik lidt hurtigt, og jeg kan se, at det her det er faktisk bare en gaffelbuk. Ja, det blev altså ikke en seksender, jeg fik skudt, men en gaffelbuk. Jeg kan ikke lade være med at være en lille smule skuffet, da jeg kom hen og så, at det kun var en gaffelbuk. Den burde have haft lov til at leve et år eller to mere, men nu ligger den her, og det er der så ikke noget at gøre ved. Så har jeg lært til en anden gang, at det er godt nok at fokusere på, hvor kuglen skal placeres, men man skal også lige huske at kigge efter, da den kom lige imod mig. Der kunne jeg godt se, at den var lidt spinkel opsat, men jeg synes bestemt, at det var en seksender eller en ulige seksender. Jeg kunne godt se, at den var lidt mere spinkel på den ene side. Og i det, den vender siden til, der fokuserer jeg udelukkende på at sætte kuglen. Sådan er det. Nu ligger den her. Og der skal nok blive en god bøffer.